er så nisagtig. Det er helt utroligt. Hvordan beskriver du en nisagtig pistol? Oh fucking shit, man! Nej! Jeg skal lige have en breather. Oh my god. 2 sekunder, jeg skal lige... Hold nu kæft! Han blev fucking destrueret! Oh my fucking god! Det var... Bandit, han blev lige fucking... banditten, han blev lige ruineret af fucking... af sledge shotgun.